Åsa, der har vi jo en Tesla Holden. Flot blå farve i hvert fald. Der kan man se, den ser rigtig. Den er nok helt ny. I hvert fald. Jeg har ikke noget imod Tesla, udover at jeg synes simpelthen, at det ikke ligner en bil. Jeg mangler noget instrumenter. Noget paneler, hvor man kan se en hel masse ting på. Og der er bare lige en stor skærm, som jeg ikke er vild med. Så designmæssigt er Tesla overhovedet ikke en bil for mig. Farven er fin. Uha, så har vi en Q5'er, og det er og bliver en dejlig bil i mit hoved. Og hold op, virkelig flotte sæder. Audi, de har bare noget med deres design, som jeg umulig, ja, det er svært at beskrive ind i mit hoved, men jeg synes simpelthen, de er. Det er bare toppen af poppen. Men er den ikke også meget bredere end den? Jo, jeg tror, de er bredere, de nye her. Jeg synes, det ser ud, de har. Det er den nyeste generation, der er. Okay. Den er i hvert fald. Den er meget federe, den der. Ja, den ser rigtig fed ud. Den er rigtig flot bagende. Når man går en tur her og ser alle de her diesel, benzin og biler. Den ene lined up efter den anden. Virkelig, virkelig flotte, fede biler. Uha, eksklusiver. Altså, så kan man godt blive lidt trist. Det var da helt vildt, så mange fede Audi'er, der holder her. Jeg er i drømmeland. Det er da helt vanvittigt. Man bliver faktisk en lille smule trist, fordi at vi jo bare ved, at der vil komme til at køre færre og færre af de biler her, på grund af vores, ja, miljø. Vi håber, at der på en eller anden måde kan komme en eller anden form for erstatning for den der, hvor vi både har lyden og det hele fra de her fede biler fra motoren. Fordi den mangler vi jo faktisk i de her strømbiler. Hvad mindre man skal sætte tryk på en knap, og sådan, det er en båndoptager, der spiller. Men elbilerne er hurtige, helt sikkert. Men det bliver nok aldrig nogensinde det samme. Og den her overgang, og skal vende sig til det, kræver tilpasning, tror jeg. Der er kommet mange elbiler op, også nogle, hvor jeg efterhånden synes, at det er helt okay. De ser flot ud, i hvert fald designmæssigt. Motoren, den kan vi jo som sagt ikke lige gøre så meget ved i el. Men lad os se, hvad det sker. Så har vi el-afdelingen af biler. Tesla. Der er sikkert mange, der synes, at det er nogle flotte biler. Jeg kommer aldrig nogensinde til at være fan af deres design. Hvad mindre de laver en del om på den i hvert fald. Jeg synes ikke, designet på Tesla'erne er lige min kop te. De kører også alle sammen med panorama. Og panorama synes jeg egentlig er ret fed. Dog ikke, når det bliver stort set det hele, som det i den her tilfælde er. Og det er jo igen også en smagsag, men det er heller ikke lige mig, at der er sådan fuldstændig frit åben op til himlen. Så jeg ved ikke, om man kan lukke eller afskærme. Det kunne være fint. Og lige når til den her, skal der slet ikke være. Slet ikke med led. Læder eller napa eller hvad det er, de har på. Og der vil i hvert fald være nemt at se skibet her. Og vender vi os om, så er endnu en Tesla faktisk fuldstændig manen til. Også hvide sæder. Den er så også hvid udefra. Det kan da bedre gå. God pris. Ja. Så er man til Tesla, så er jeg sikker på, at Michaels automobil, og det er som ikke reklame, at han har i hvert fald et stort udvalg af Tesla. Han er ligesom der stod Audi på den anden side. Så er den ene Tesla efter den anden legnet op her i forskellige farver, både indvendig og udvendig. Jeg er mere til sådan en farve her, som en koksgrå en. Og sæderne her ser ret så lækker ud. Og rettet er også okay, men så kommer vi til hele instrumentbordet, som i øvrigt, synes jeg bare ligner en eller anden reol i en stue, nærmest. Jeg tænker, hvor er bilen henne? Jeg tænker, hvor er følelsen af at sidde i en bil henne, når man sidder i en Tesla? Det er sådan her fremtidsnød på en eller anden måde.
Og jeg er ikke klar til at komme ud i fremtiden endnu. Så jeg vil gerne stadigvæk føle, at der er noget bil. Så når jeg skal skifte min A5 ud, så skal jeg lige på en mellemlanding her. I hvert fald, hvis de skal se sådan ud, som Teslaen gør indvendigt. Så skal jeg i hvert fald have noget med instrumenter. Det er så Audi Q4 e-tron. Men hold op. Flotte sæder. Igen. Lækker design. Og der er i hvert fald lidt mere bil i det her. Det er så også Audi e-trons. Selvom jeg synes måske, vi får lidt for meget af de her blanke skærme, hvor jeg tænker, det skal man måske tænke en lille smule over, fordi man kan bare se fingre overalt, og det synes jeg måske ikke er så genialt gennemtænkt faktisk ikke. Det kommer hurtigt til at se smutsigt ud. Endnu en Audi e-tron her. Og så har vi Kia, som har deres udgave, EV6'eren. Og skal det være, at man skal over og køre alle, så synes jeg da absolut, at Kia her, de har noget federe design end Teslaen har. Altså i hvert fald i min verden. Også lidt fede sæder faktisk. Kia har også oppet sig utrolig meget. Men det er også lige 500.000. Og så har vi også en Hyundai. Skal vi lige prøve at se, hvordan den ser ud indeni? Ja, det er også en smagsag. Den får en tomsen ned her fra mig, fordi den skærm der, det er jeg da slet ikke vild med. Det er sådan noget, man har taget ind fra stuen og sat i bilen. Så det er absolut heller ikke min design. Og husk nu, at jeg bare er en simpel kvinde, som går op i design. Så og I er velkommen til at kritisere min kritik. Sådan er det jo. Vi er ikke ens, og Gud skal lov for det. Her har vi så Kia'en her ved siden af. Det er faktisk lidt sjovt. Her kan man rigtig se forskellen. Fordi der er skærmen, ligesom den buer, så når man ligesom får lidt centrum over mod føreren. Hold da kæft. Det er Hyundai's udgave af en elbil. Fy for helvede. Ja, så er det ikke bare mig. Så Kia kan klare sig bedre end Hyundai, er vi ret. Det der, det er Kias udgave af elbil. Ja, den der pænere. Ja. Jeg har også kun rundt og kigge design. Den er ikke kun. Nej, men jeg synes faktisk, den er faktisk ikke så tosset, Kia, når den holder ude. Den er faktisk okay, synes jeg. Prøv at se, vi får alle sammen den her brede. Den har jeg så ikke set før. Mustangen? Nej. Den kører mange. Ja, det er godt. Den skal vi da lige se. Hvordan ser den ud inden? Jeg skal til Frankrig hen. Skal du? Okay. Altså igen, så mangler vi noget til vores design indvendigt. Ja, det er simpelthen for bart. Men den her er alligevel noget kønnere end både Teslaen og noget kønnere end Hyundai. Uanset hvad. Og prøv lige at se de der sæder der. Ej, det er okay. Og rattet er også fuldstændig okay. Skal vi lige prøve at kigge på VV'eren her også. Deres udgave af en el. Sæderne er da okay. Rattet er også okay. Og ja, der er i hvert fald lidt mere, end der er i Teslaen. Og jeg synes også, den er federe end Hyundai'en. Lad os lige prøve at tage Skoda'en her også. Skoda. Fede sæder. Også fede ret. Og igen, ja, det er, synes jeg egentlig også er okay herinde. Det virker faktisk ret lækkert. Jeg synes faktisk, Skoda her gør det fint. Og igen, skal du se her, der er ikke panorama hele vejen ned, men soltaget ligesom er delt op. Det kan jeg rigtig godt lide. Det her, det er sådan en Polestar, og Kasper siger faktisk, at det er Volvo, der laver den. Lige med hensyn til designet her, synes jeg faktisk også, at det er okay. Altså, det er da egentlig pænere indeni. Ja. Og det må du godt lige klippe ud, jeg siger, når det er en Volvo. Men, ja, bare ikke lige Volvo. Det var ellers din far, morfar var gammel Volvo-fan. Jeg bliver aldrig fan af Volvo. Hej med jer. Det er søndag, og vi er faktisk på vej en tur til Esbjerg, hvor vi skal ud og prøve en elbil. Og det er ikke fordi, at den her kanal den skal dreje sig om elbiler, fordi at, det har vi de med Ruse til, som gør det rigtig godt.
Men nu er det sådan, at Benny egentlig er BMW-fan og har været det gennem nogle år. Og i den forbindelse så overvejer han en lille bitte smule at skifte hans nuværende BMW ud med en elbil. Så derfor kunne det være lidt interessant lige at filme det og så se, hvad vi får ud af sådan en tur. Glæder du dig? Om jeg glæder mig til det? Ja. Ej, meget spændt. Fordi det er jo en elbil, men det er også en BMW samtidig. Så må det godt nok. Altså, man ved jo, at BMW kan lave motor, som ikke er el i hvert fald. Så det er vel lidt noget andet. Det der er specielt og fedt, det er den af baghjulstrukken. Det er noget federe at køre med baghjulstræk end firehjulstræk eller forhjulstræk. Det føles bare mere lækkert, hvis det skubbede frem. Så styrer de altid godt, synes jeg. Det kan jeg godt lide. Den model, vi skal ud og prøve, den hedder, sådan som jeg kan huske, en BMW i4. Ja, så tror jeg, der er jo lidt forskellige modelstørrelser. Den er den her vist A-Drive 40, tror jeg. Så det er den lille motor. Der er to. En lille og en stor. Det er den, der hedder 40 og så 50, sikkert. Jo, ja. Og den er meget vild, den store, så det skal vi ikke have. Det tror jeg ikke lige, jeg kan styre. Men det fede ved den der, den kan trække 1600 kilo. Det er der ikke ret mange elbiler, der kan. Nej, den har faktisk også en rimelig lang radius på, ja. Ja. På 590 kilometer sådan eller andet. På en opladning, tror jeg. Ja. Det passer jo ikke alligevel, men den er rigtig godt med. I hvert fald så er det en okay rækkevidde, synes jeg. Og så er den pissefed. Det må vi så se, nu når vi kommer derned. Det er lidt spændende. Så hvis du har lyst til at se, hvad vi synes om sådan en bil, så følg med på videoen her. Det blæser lidt, men det er faktisk rigtig lunt. Nå, det var svært at få en parkeringsplads her. Så hvis jeg skal have en firehjulstrækker til BMW, så er det her ikke så tosset. Og lige se her. Jeg ved faktisk ikke lige, hvad det er til, men smart er den der. Mega fed. Gearskifteren. Det er nok ikke lige den her BMW, at vi skal ud og prøve, tror jeg ikke. Jeg tror den er godt nok, den er for dyr. Men rummelig. Fede sæder. Det er godt nok fedt. En BMW iX. Ja, så lå jeg. Ej, det har jeg altså aldrig set det der før. Det er sådan noget diamant noget, hva'? Det er sådan lidt russer. Russer? Den her, det skulle så være den vilde af den. Den er faktisk også rigtig flot her i blå. Mat. Mm-hmm. Jeg er ikke så meget ved at have den med ellers. Er der kredset om detaljerne, det må jeg sige. BMW har da oppet sig lidt, når vi sådan kommer til design. Ja, det er absolut. Det var da heller ikke for tidligt, de fandt ud af at lave noget ordentligt design. Det er sgu da. Og så er det heller ikke så meget af det der. Jeg synes det er hurtigt, det kan blive for meget sådan noget klaver. Ja, noget. Det er der også mange, der er træt af. Og jeg håber ikke, det er sådan nogen, man får fedtet fingre af de her skærme. Men jeg synes faktisk... Ja, det er jo en touchskærm, så det gør du jo. Jeg synes faktisk, at den her, den kan jeg faktisk godt lide. Jeg synes faktisk, at skærmen her er fin. Sluk. Jeg ved ikke, hvad jeg fik gjort. Nu når der skal være en skærm, så synes jeg faktisk, at det er ret fedt her, hvor man sidder på førersædet her, og så har du sådan en smal skærm hele vejen over. Det kan jeg faktisk rigtig godt lide. Og så kan jeg også rigtig godt lide, at der ikke lige er glas hele vejen igennem. Jeg synes, det er fedt nok med panorama, men mange af de nye biler, de er simpelthen en stor glasrude, og det er jeg personligt ikke så vild med.
Jeg synes i hvert fald som minimum, der skal være en spoil eller noget til at bryde det. Og det har man så her. Det her, det er lækkert. Og de her nakkestykker her, det synes jeg også, de er ret gode. Det er gennemtænkt, synes jeg. Fedt. Og så, ja, så er der det plads, der nu kan være i sådan en bil. Det minder mig sådan meget om A5'eren, rent faktisk. I4'en her, synes jeg simpelthen også, den er rigtig flot. Og den har også en utrolig flot farve. Den er helt vild med. Så sidder vi faktisk lige i en eller lige den nye, den har nu. Bare selvfølgelig i diesel. Ja, lidt nyere. Ja, lidt. Meget. Jeg er kun 12 år. Jeg er imponeret over deres design. Så det er rigtig godt, faktisk. Så blev den kørt frem til os, og det er jo lidt spændende. Nu skal jeg ud og prøve at køre i den her i4. Fede sæder. Jeg skal lige få det andet sæde til at sidde ordentligt. Nu skal jeg lige høre dig en gang med. Du siger, den her, er den billigere end stationcaren? Det ved jeg ikke. Det kunne jeg forestille mig, at de koster næsten det samme. Fordi det er en elbil. Der er ikke så meget afgift på. Men der, det der, den stationcar derinde er også en el. Det tror jeg ikke. Jeg tror, det er en diesel. Nej. Den er bare der sød. Så nej, det tror jeg ikke. Ja. Nu skal vi se, om vi kan få den startet. Jeg må hellere få. Nu mangler vi godt nok lyden. Hvor fin blev den af? Der er selstrammer i, det har jeg ikke lagt mærke til. Ej, den er stor. Altså, jeg tror ikke, den er større end min A5. Nej, den er større end min 300. Ja. Jeg synes, den minder meget om det samme sådan indeni. Den er lige så nem at dreje som din. Der er den her, den er baghjulstrum. Ja, det skal en rigtig bedre i være. Det skal være firehjulstrum. Nej, det skal den fandme ikke. Det kan vi så diskutere. Ikke en BMW skal. Men det er ikke enig. Det er smooth. Ja, det er det, der er så vildt ved de her elbiler. Der er ingen gearskift eller noget. Det er bare dejlig glidende acceleration hele vejen. Så det er bare at sætte sig ind. Du må trykke lidt stille eller trykke hårdt. Det var lige meget. Kæmpe skærme. Fuck. Jamen, jeg synes faktisk, det her det er okay. De er godt nok store. Jeg synes faktisk, det er... Det kan jeg fint leve med. Det er altså underligt, at man ingen lyd har. Der er adrevet med på drag i. Ja. Og så er det den lille. Jeg skal lige finde ud af, den styrer selv. Ja. Den vil jeg skal lige prøve. Den skal nok fortælle, hvis det er sådan. Ja, den retter selv op. Ikke? Hold hænderne på rettet. Ja, det får man hurtigt skæld ud for. Hold det hænderne i den anden på rettet. Og der er head-up display, det er fandme fed. Det kan du ikke se, vel? Nej. Altså, den er hurtig. Det, men det er de jo. Altså. Jamen, den er sagt mig hurtigt. Der er ingenting at være tvivl om. Den kan nok rykke fra landet. Ja, der er jo ikke meget. Skal du ikke have på motorvejen? Nej, jeg kan ikke køre hurtigt. Jeg vil hellere køre de små veje. Så vi finder ud af, hvordan fanden er det virker alt det her. Hvad er det, du gerne vil prøve? Jamen, de kan jo køre selv næsten. Jeg tror ikke, det er den topudstyrede udgave, vi har gang i. Så selvom at der er tre forskellige køreprogrammer, der er øko, og så eko, og så er der komfort og sport. Så nu kan vi lige prøve. Ja, men jeg tror at der er flere modes inde i de samme. Det kan du se heroppe. Du kan vælge forskellige af hver køremode. Og så kan man komfort og sport, så er det nok lige lidt easy. Komfort, der er jo kun én så. Ja. Skal du køre tilbage i skærmen? Bagkamera. Nå. Ja, det har han jo selvfølgelig også. Ja, det er slet ikke dumt, nå. Og så... Ja, okay. Det er ret fedt, det der. Ja. Man har brug for, at hvis man ikke kan bakke, så er det ret fedt. Bakkeassistance. Jeg ved ikke, om den har det der klog noget med, at den selv kan parkere. Det tror jeg. Ja, hvad fanden, det vil jeg aldrig bruge alligevel. Skal vi prøve noget hisse i noget, skærmen? Ja. Jeg kan lige lægge hovedet tilbage, for ellers får du den. Ja, ja. Ja, okay, den er ikke så vild igen, men den er fandme vild nok. Det er okay. Ja, ikke også?
Og så tænker man, det er bare en helt almindelig bil. Og kørte vi sport? Ja, det gjorde vi. Ja, det gjorde vi. Hvad siger du til det, Lone? Nu er du ude og køre en ny BMW. Ja. Så jeg har ingenting imod BMW, faktisk, og har aldrig haft det. Men jeg har altid synes, når jeg sammenligner deres design, at det, der har de haltet. Det synes jeg ikke, de gør længere. Det må jeg indrømme. Så for min skyld, så kunne jeg sagtens have BMW nu. Og det, der er lidt farligt ved den her, det vil jeg vende om at sige, det er, at du film ikke kan høre, når du lige sætter foden på gaspedalen, fordi den stryger bare lige op på 120. Ups, og det må vi bare ikke høre her. Og faktisk kunne køre 80. Det var godt, du kunne køre 60. Du kunne køre 80, kan jeg se. Man skal vende sig til at have den der head-up-display derude, men det er ret fedt faktisk. Ja, det er det sgu. Hvad kan du se? Jeg kan se, at vi kører 70 og må køre 80. Nu kommer der så en herinde, hvor man kører 70. Nu skal jeg simpelthen skifte. For egentlig så står der jo... Hvorfor kører den? Jo, nu kom den. Men det er faktisk... Den burde gå ned på 70 ned før. Fordi hvis der stod en herhenne og tog en fartkontrol, så er jeg blevet bustet. Hvad du laver, skat? Du kører jeg eko? Jeg kører øko. Eko? Eko eller øko? Ja, lige meget. Economic. Ja. Regnskabsprogram. Hvad så, hvis du sætter nummer i en anden en? Hvordan skal vi så tage? Sport? Det er bare ikke sjovt, når man går. Det kan vi mærke med det samme. Og nu skal vi lige begrænse os lidt, fordi vi må kun køre 50. Og vi kører 55. Ja, vi kører. For helvede. Hvor fanden er det, du kører? For helvede, har du trunket dit kørekort henne? Hold kæft, det er bare sådan duk. Ja. Vi reagerer bare med det samme. Det var også sport. Prøv lige det samme i en komfort. Så prøv igen. Ja, klar. Jeg skal lige ned. Lige omkring de 60 igen. Klar? Klar. Ah, det er da også okay. Okay, så prøver vi lige en komfort, en øko her, så jeg ikke bliver nok piskesmættet. Jeg skal lige ned igen, Trista. Så prøver vi igen. Ah, den er ikke, men, der er jo ikke nær så meget goddag nej, i. Nej, man kan godt mærke forskellen, men det er faktisk ret fedt. Det er også lidt fedt at holde øje med herude, hvor hurtigt den faktisk når de 80. Ja, det går fandme stærkt. Vanvittigt. Jeg har åbenbart kørt sådan lidt for vildt, fordi at Benny er blevet fået køresyge, så det er ikke så godt. Jeg ved så dog ikke, om det er fordi, at det er tømmermænd fra i går, eller det bare er, fordi han ikke er helt frisk, eller det rent faktisk for mig, der kørte lidt vildt. Jeg skal godt nok vende mig til den her hurtige acceleration, der er. Det er ligesom at tænde og slukke på en kontakt, men det er ret fedt faktisk. Og så BMW, Lone. Ja, prøv at tænke sig. Se, nu tænder den. Nu slukker den. Off. Og så var der sådan en stykke papir eller andet sted, der var nøgle her. Sådan ligger foran en gearstang. Ja. Er det en nøgle? Det var ikke så dårligt. Nej. Det er ikke så dårligt. Så vil jeg også lige ud og prøve den her firehjulstrækker. Og det, der kunne have været rigtig godt i Bennys tilfælde, det var faktisk, at den her, den havde kunne trukke båden, fordi den har nemlig alt det plads, som han gerne vil have. Men den må bare kun trække... Den må trække 750, og den der må trække 1600, det kan slet mening. Men den har slet ikke det plads, som firehjulstrækkeren her har. Og den er jo et rigtig lækker at køre også. Den har mega fed front. Så det er godt, bilen er ikke så vild med i 4'eren. Det er lidt ærgerligt. Og så er det også en anden pris jo. Ja, du får højt mere for pengene i den her. Man har noget større alle de der... alle det ekstra udstyr. Ja, til faktisk 100.000 under den derovre. Ja, til at starte med. Ja, så det er sådan en lille smule smag faktisk. Det er jo to biler til to vidt forskellige ting. Og man kan sige, ja, det er... En lille fin bil, stor bil, kald det hvad du vil, men her der har du simpelthen det hele. Du har al den plads du skal bruge, men den må bare ikke trække ret meget, hvilket i øvrigt er rigtig underligt. Hvor var den havde heste den her? Jeg tror den er 280. Det er simpelthen så mærkeligt. Nok. Og så kommer der en der er en tand mindre end den, som må trække 1200. Kilo. 1200. Ja, den er underlig nok.
Måske de har lavet en fejl i deres regnestykke. Så er vi på vej tilbage, og vi sidder lige og snakker lidt om de her to biler, vi har været ude at prøve. Og det var 4-hjulstrækkeren, og så var det en iX3 og en i4. Ja. Og hvis man kigger på det behov, som Benny han kigger efter, så er det faktisk mest 4-hjulstrækkeren. Ja, ja. Der er jo flere grunde til. Jeg synes, den der i4 er for stor. Det er et skrummel. Jeg er ikke vild med sådan nogle store biler. Den er komfortabel og luksuriøs, men det er bare et stort skrummel. Jeg er bedre lige en mindre bil. Det passer bedre til den måde, jeg kan lide at køre på. Og så er en eller anden uforklarlig grund, så kan jeg godt lide den 4-hjulstrækker. Altså, jeg kan godt lide 4-hjulstrækker. Jeg har været... Jeg synes, det er fedt med 4-hjulstrækker, for man sidder lidt høj, og så har du en masse plads. Okay, vi kalder den 4-hjulstrækker, men det er det jo ikke. Den trækker kun på baghjulene, og det gør det jo faktisk kun federe, synes jeg. Der er jeg uenig. Jeg synes, en 4-hjulstrækker skal have mulighed for at kan trække på alle 4-hjul. Og så sådan, en 4-hjulstrækker, det er jo en gammel Land Cruiser eller en gammel Patrol, og de er alle sammen baghjulstrukne, indtil man tænder for 4-hjulstrækket. Og det gør man jo kun, hvis man kører offroad. Vi kører jo aldrig offroad. Vi jeg kører jo altid grusveje eller asfaltveje. Heller ikke det, jeg siger. Jeg siger bare, at der skal være mulighed for det. Ja. Men lige nu, så er det sådan, at man kan sige, at i4'en, den er ude. Så er der 4-hjulstrækken, men den må bare ikke trække en båd. Så kommer der en lille en. Så kommer der den her, der hedder iX1, som er mindre. Den må så trække 1200 kilo, men der er stadigvæk et stykke vej op til de 1500, som båden faktisk vejer. Ja, så og der havde det passet fint med i4'en, fordi den havde de 1600. Ja, det er meget forvirrende det hele. Så spørgsmålet er, om du ikke bare skal beholde den her? Det er svært. Eller kig. Den her har alt det fede udstyr. Den har lædersæder, soltag, det store lydanlæg, alt muligt fedt den her. Den er bare 12 år gammel i dag og ved at være lidt slidt. Og diesel. Ja, den kan fandme trække noget. Den må trække 1800 kilo den her. Men det der problem med, det er jo at vores samfund, og så diesel, det er sådan lidt... Det bliver man lidt straffet for. Så derfor, hvis man så skal overveje noget, så kan det være, at det skal være hybrid. Det er jo kun fordi... Der sparer man nogle penge ved registreringsafgift. Det er en åndssvag løsning. For vi ved ikke, om et par år, så er der ingen, der gider at køre hybrider længere. Nej, men hvis nu du siger, at du ikke vil vente, så må det jo være det. Så kunne man gøre det. Kunne man lease en hybridbil et år? Ja. Kunne man. Og så håbe, der er kommet en elbil til den tid, hvis det er elbil, alle sammen skal ud og køre i. Ja, en, der må trække lidt mere end det. Ja. Og ser godt ud. Og er lækker. Der er mange ting. Når man går op i bilen, så er det ikke bare lige en nøjes med. Det er også mange penge. Fanden med mange penge. Det er sandt med mange penge. Det var i hvert fald den søndag yeah. I Esbjerg. Nu er vi en tur i Pølseborg. Det er nemlig sundt. Der kommer en stor muskler. Især mavemuskler. De vil have det dårligt. Jeg har store mavemuskler.